50 år i samme firma og samme job, det er, hvad min gæst, Werner Bauer, kan fortælle om. Han startede som trafikelev for ca. 50 år siden og sluttede i 2010 som overtrafikkontrollør ved kommandoposten i Roskilde. Det er helt sikkert et meget spændende liv, et liv, hvor der har været store ændringer på grund af den tekniske udvikling. Og jeg glæder mig til, at jeg skal høre om det liv. Og jeg vil gerne sige velkommen til dig, og tak fordi du ville komme. Hvis du i dag skal prøve at se tilbage på den periode på 50 år, du har fungeret inden for DSB, hvordan vil du så beskrive den periode? Det har været en spændende periode. Der, som du selv nævnte, er sket store ændringer undervejs fra i de gode gamle dage, hvor man kan sige sådan, at der var mange stationer, og mange af dem var døgnbetjent, og derfor var der meget personale, og det var nogle gange spændende at være sådan et sted, hvor man for det meste på de lidt mindre store stationer stod helt alene med problemerne og var overladt til sig selv. Og opstod der et eller andet, jamen, så havde man jo kun sig selv at falde tilbage på, og så måtte man jo bare løse problemerne efterhånden. Så. Hvordan vil du beskrive udviklingen? Fordi det har jo virkelig været en udvikling. Ja, altså det efterhånden, som der kommer forbedringer af teknikken og sådan noget, så bliver alting jo også mere sikkert at have med at gøre, så det har da været spændende at være med til at opleve også. Så. Hvis vi ser på togdriften i dag, vil vi så inden for en overskuelig fremtid kunne se, at der kommer tog uden fører? Ja, det har vi jo allerede i dag inde på metroen i Københavns metro. Det er jo førerløst tog, men på de lange strækninger, der tror jeg ikke, at det har nogen fremtid. Det er for risikabelt. Nej, det er det vel egentlig ikke, men det er jo nok bedst, at der sidder en ude i førerummet på de lange strækninger. For de sker der nu noget tognedbrud eller noget, så er der overhovedet ikke nogen i nærheden, der kan gribe ind og gøre noget ved det jo. Hvornår er den største udvikling sket, hvis du sådan kan erindre det? Ja, det er vel egentlig inden for de sidste 10-15 år efter jeg kom til Roskilde, der hvor der rigtig er kommet skred i teknikken, jo, ikke? Hvor det er blevet mere eller mindre computerstyret førhen, hvor det er meget baseret på relæer og sådan noget. Nu er meget af det er Windows-baseret, det er via computer. Så det så er man jo nødt til at sætte sig lidt i computer også, ikke? Og for år tilbage, min kone begyndte at snakke om, at vi skulle have en computer derhjemme, der sagde jeg direkte, at det blev over mit liv. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle stille op med en computer, men efterhånden, som det så kom på arbejde også, så var man jo nødt til at sætte sig lidt ind i det for at følge med. Jo, ikke? Ja. Og det har også været en proces, fordi det, når man selv tænker på, hvordan hvor arbejdskrævende det kan være, så må det jo i sådan en situation som jeres jo også kræve ret meget. At sætte sig ind i det, ja det har det jo så gjort, men der var jo kun en vej, det var at finde ud af det i en fart, jo, fordi hvis ikke man kunne, så gik det jo stort det hele. Ja. Men jeg synes, vi skal høre lidt om hele din uddannelse, om udviklingen i det forløb. Da du skulle vælge job, da du var ung, hvad gjorde, at du valgte at blive trafikelev? Ja, det det gjorde jeg sådan set, at nu som sagt, så bor jeg i Korsør, der flyttede vi ned. Jeg er født i København, og vi flyttede til Korsør i 1953, fordi min far fik job som maskinmester på Storebæltsfærgerne dernede, og så flyttede vi derned, fordi det var også uholdbart for ham, at han skulle ligge og flytte eller rejse frem og tilbage hver dag. Ja. Så, og Korsør, selvom der var lidt mere liv i byen dengang, end der er i dag, der var det jo lidt svært, da vi kom ud af skolen og finde noget at lære. Jeg ville egentlig gerne have været noget med noget, hvor jeg kunne bruge hænderne, ligesom min far, en håndværkeruddannelse. Men de har jo ikke på træerne i Korsør, når der kom så mange ud af skolen på én gang. Så
Og det der, man ligger og rejse efter arbejde, det brugte man jo ikke så meget dengang, som man gør i dag. Der. Og så var det sådan set min far, der foreslog mig, at jeg kunne da prøve at søge ind til det, så skete der et eller andet i det mindste. Ikke? Så, og det gjorde jeg så, og jeg anede faktisk ikke, hvad det var. Jeg har aldrig hørt om, hvad en trafikassistent det var. Så. Men jeg fik fat i et ansøgningsskema og søgte ind, og så blev jeg kaldt ind til, sammen med alle andre ansøgere, til en, det de kaldte en psykoteknisk prøve nede på et hotel nede i Næsved. Og der fik jeg så brev et stykke tid efter, at jeg var en af dem heldige, der var kommet ind der. Og så startede jeg så den 16. august 1963 med 6 måneders grundkursus inde på Jernbaneskolen i København. Det vil altså sige, at der var en form for en optagelsesprøve. Var det eneste? Ja. De krævede ikke eksamen fra skolen? Jo, altså dengang, der krævede de, at man havde minimum en real eksamen. Ja. Og så den der optagelsesprøve? Og så den der optagelsesprøve, man var igennem. Ja. Så det var så 6 uger, som sagt, inde på DSB's jernbaneskole, der lå inde i Sølvgade i København. Det var den første del af uddannelsen? Det var lige den første, for lige at få sådan de grundlæggende principper i, hvad det egentlig drejede sig om. Ikke? Ja. Og så derfra, så blev vi så sendt 7 måneder ud på en lille landstation, og der søgte jeg om at komme til Sorø, fordi at, så var jeg jo tæt på mine forældre, så sparer jeg udgifter til værelse og forplejning og sådan noget. Ja. Hvad gik arbejdet ud på der, da du så kom til Sorø? Hvad kompetencer havde eller fik I? Jamen, vi skulle igennem det her. Altså, i Sorø, der var jo en hel del billetsal også, blandt andet også, fordi der var jo Sorø Akademi dernede, ikke? Og selvfølgelig var der også almindelige, eller ikke sagt almindelige mennesker, men andre mennesker, men det der akademi, der var et kæmpe billetsal der hver eneste lørdag, når de fik fri fra skole og skulle hjem på weekend. Der var postekspedition i Sorø også. Det var jo også noget, vi skulle lære, for det havde man jo dengang på alle de små landstationer. Der kom folk og var indbetalt deres poster og sendte pakker og sådan noget. Ja. Og så var der så selve den lille centralapparat, hvor man styrede signalerne på Sorø i stationen. Ikke? Så det vil sige, at når toget kom ind på stationen, og det skulle køre videre, så skulle man selv sætte signal? Ja, altså man satte det, der hedder en gennemkørsel med det samme, ikke? Altså, så han bare kom ind og standsede, og så kørte han igen, fordi der var jo signal til, at han måtte køre igen. Ja. Ikke? Så, og de havde så også i Sorø var der jo så også en lille godsekspedition. Det var jo også en del af uddannelsen med ekspedition af gods med fragtberegning og alt sådan noget, både til indland og til udland. Så. Ja. Det var mange ting, der var inkluderet i det ophold der. Og på stationerne, der var også de forskellige. Der var i Sorø var der en ung trafikassistent, som så havde et af fagene. Han var ansvarlig for at skulle høre og sige, at det var jernbanebiografi og køreplaner. Og alle jernbanestrækninger i Danmark, der skulle vi jo kun stationerne udenad i remser fra Gæser til Skagen. Ja, fra Gæser til Skagen. Okay. Sådan groft sagt, ikke? Ja. Privatbaner, færgeoverfart og alt, og det skulle kunne så udenad. Der var ingen kære mor der, så der var meget terperi der. Der var jo faktisk lektier, kan man sige. Men det var der. Ja. Ikke? Men stadigvæk, når du var ude på stationen, de der lærer, man så fik tildelt i de forskellige fag, de tog fat i dig en gang imellem og sådan lige lavede sådan en overhøring, ikke? Men det var stadigvæk dit eget ansvar, at du nu lærte det, du skulle, ikke? Fordi det svævede til dig selv den dag, vi skulle ind til medhjælpereksamen, ikke? Så. Ja, for det vil jeg så sige. Da du så havde været der på Sorø station, hvad var så det næste? Det var så på en bystation. Ja. Og det var så i 19 måneder. Ja. Og der søgte jeg så om at komme til Slagelse. Dengang, der skulle man jo, man kunne jo ikke bare bosætte sig, hvor man ville. Man skulle søge generaldirektoratet om at få lov at bo i Korsør, fordi man arbejdede i Slagelse eller i Sorø. Og det var som regel ikke noget problem, fordi afstanden var jo ikke så lang. Så hvorfor skulle man søge? Det ved jeg ikke, for det var sådan en idé, man havde dengang. Og det, jeg kunne jo godt se, at det var jo ikke særlig holdbart, hvis man nu arbejdede for eksempel i Slagelse, så boede over i Fredericia eller sådan noget dengang. Ikke? Fordi det, der tog det jo så lidt
tid at komme frem. Jo. Men nu var Slagelse station så en større station? Det var en stor bystation. Ja. Dengang, ja. Havde I mere kompetence efter? Jamen, det var, altså, arbejdet var stort set det samme. Der var bare lidt mere at lave. Ikke? Fordi, ja. Og så var der så Slagelse, de havde så den del mere som Zoo, ikke havde Slagelse, havde et rejsbyrå. DSB drev jo også rejsbyrådrift dengang, og der lå et af DSB's rejsbyråer på stationen i Slagelse. Ja. Det var også en del af uddannelsen. Selvom det kun var 14 dage, så skulle man altså lige snuse til det alligevel. Ja. Og så havde de jo en kæmpe stor godsekspedition dernede også. Ja. Jo, men når man tænker tilbage, så var Slagelse vel også sådan et meget centralt... Jamen det var det. Det var jo knudepunkt dengang. Ja, fordi på det tidspunkt, der eksisterede Slagelse Næstvedbanen og Slagelse Kalundborgbanen også. Ikke? Så der var ret pænt meget at ses. Ja. Alle kom til der, og så skulle, ja, og så skulle med videre derfra. Ja, store linjer. Den var jo endestation og udgangsstation for de to strækninger. Ved, ja. Ja. Da du så havde været der i Slagelse, hvad kunne du så ligesom avancere til? Jamen, det er altså karriereforløbet sådan per automatik, når man ellers bestod eksamen og sådan noget. Det var jo 3 år som elev, og så blev man trafikmedhjælper i 2 år. Og når de 2 år var gået, så blev man så automatisk forfremmet til trafikassistent. Ja. Det var så uddannelsen, kan ja, man det var, sige det på så den måde? Ja, så altså efter de 3 år, hvor man så var inde og, til det, der hedder trafikmedhjælpereksamen, når man havde bestået den, så var man sådan set færdig. Så gik man så bare som medhjælper i 2 år, og når de 2 år var gået, så blev man trafikassistent. Ikke? Ja. Og så var der så senere, efter at man havde været trafikassistent, jeg mener, jeg kan huske, at man skulle have været det i, var det 5 eller 7 år, så kunne man så søge om at komme op på det, der hedder fagprøve for trafikassistent, der også kaldet anden del. Ja. Hvad betød det? Det betød så, at du kunne lade være med at gøre det, men hvis ikke du bestod den eksamen, så nåede du ikke mere end til at blive overtrafikassistent, så kunne man ikke komme videre i systemet. Nej. Så det var sådan en form for frivillig tvang, ja. Hvis ellers man ville lidt højere op i graderne. Ja, så. Netop. Hvis man ønskede at avancere, så krævede det, at man fortsat uddannede sig. Ja. Men din karriere ved DSB, den blev jo afbrudt af et ophold i militæret. Ja, jeg havde jo søgt udsættelse et par gange, fordi jeg ikke var færdig med min uddannelse. Ikke? Og det fik jeg jo så. Lige snart jeg så var færdig med den eksamen der, så stod de jo straks og hev i mig. Jo. Så var jeg jo så på session og blev indkaldt til telegraftropperne oppe i Høgevældene. Og det var jo dengang værnepligt 14 måneder. Så havde de jo så fat i mig, om jeg kunne tænke mig at komme på sergeantskole, og det sagde jeg, det kunne jeg da egentlig godt, men det skulle ikke. Det skulle hedde sig, at de havde tvunget mig, fordi jeg måtte jo ikke melde mig frivilligt, fordi så mistede jo jernbanen jo min tilstedeværelse yderligere. Så der var jo lige 10 måneder ekstra på, så jeg var inde i 2 år. Ja. Men du valgte det. Det har du aldrig fortrudt. Nej, det har jeg sådan set ikke. Det har jeg ikke. Det, alting er noget skidt, når man står i det, ikke? Men bagefter kan man jo godt grine meget af det. Ja. Så det tror jeg ikke, jeg har taget skade af det. Men det var vel også sådan, at du havde mulighed for at komme tilbage? Ja. Der var ikke noget overhovedet. Nej. Mit job stod og ventede på mig, når jeg kom tilbage igen. Ja. Ikke? Og der kan jeg da huske, bare de 2 år, jeg var væk, der var der jo sket en hel del. Bare. Ja. Rent teknisk? Ja, også på det dengang, med hensyn til billetter og alt sådan noget. Der var jo indført en hel masse nyt. Ikke? Og den dag, jeg blev hjemsendt, der ringede jeg jo ind fra en møntelefonen op i sergeantmæssen op på kasernen og sagde, at jeg var blevet hjemsendt, hvad jeg skulle. Og der fik jeg så at vide for det første, at jeg var stationeret på hovedbanegården, hvilket de ikke forstod derinde, fordi de havde ikke bedt om at få noget personale, så jeg blev sendt ud som afløser, fordi jeg var overkomplet derinde. Ikke? Og den første vagt, jeg overhovedet havde, det var billetsalg ude på en lille S-togstation, der hedder Nordhavn. Ja. Ude ved Svanemøllen og det område derude. Ja. Og der kom jeg og afløste en overtrafikassistent, der var hjemmehørende i Nykøbing Falster. Han var ude at afløse, ikke? Og han sagde, nå ja, men så er der sket det og det og det, og vi har fået noget, der hedder en Almex-maskine, hvor
nogle af billetterne skal stemples i, og sagde, at det har jeg sgu ikke hørt om. Hvad er det for noget? Jamen, han havde ikke tid til at han sådan lige grov træk fortælle mig, hvordan det fungerede, fordi han ville jo gerne hjem, ikke? Så ja. Han skulle med toget. Så. Men, vil det så sige, at på sådan et job som det, du havde som afløser der, havde du da ansvar for det hele, kan man sige, fungerer som en slags stationsforstander også? Ja, det gjorde man jo sådan set, fordi en ret stor del af alt det, der afløser dengang, det var faktisk inde på det, der hed Københavns Bybane, alle S-togstationerne derinde, hvor man, og de mindre af dem derinde, der stod man jo sådan set alene, især på aftenen og aftenvagterne, der var man der helt mod os alene. Man havde så heller ikke andet at lave end at sælge billetter, men det var så til klokken 1:30 om natten. De fleste stationer, de lukkede jo først klokken 1:30 om natten, og så det kunne jo godt være et problem lidt en gang imellem, når man skulle lukke og slukke efter det sidste S-tog, og man selv skulle hjem, så stod man der og kunne ikke komme nogen vej, for der kørte ikke mere, jo vel. Så. Men hvad med at styre togene? Hvem gjorde det? Jamen, det var der altså, fjernstyringscentral, der styrede S-togene derinde. Det havde vi slet ikke nogen af at gøre. Overhovedet ikke. Nej. Det var ren og skær billetsal på de der. Ja. Hvordan udviklede det sig ellers efter din militærtjeneste, efter du har været afløser? Hvordan udviklede det sig så, din karriere? Ja, altså jeg var afløser der fra jeg kom hjem der i juni 69, og der var jeg så ude i lige godt 2 år. Det var hårdt indimellem, fordi at det var ikke ret meget, man var hjemme. Eller? Jeg var jo blevet gift, da jeg var soldat, og havde en lille datter på et par år, og der kunne jo godt gå nogle gange en uge imellem, hvor man så hende. Ikke? Når man kom hjem om aftenen, sov hun, og skulle nogle gange tidligere stær om morgenen, og hvor hun også sov. Og, så, og det var hårdt ind imellem, fordi blandt andet kan jeg huske, jeg blev sendt til Rødby i 14 dage, og skulle møde ned på billetkontoret i Rødby klokken 6 om morgenen, så var man altså nødt til at tage derned aften før, og så finde et sted at sove dernede, ikke? Ja. Og lige stand ind på stationerne inde i Københavnsområdet, der var de der S-togstationer, de lukkede jo også op omkring 4:30 om morgenen, ikke? Og, og der kørte jo ikke nogen tog fra Korsør, så man kunne komme derind, så der var jo også med at komme derud, inden aftenvagten gik hjem, og så lige ligge på gulvet på en luftmadras og sove. Det har egentlig været lidt hårdt. Det var hårdt, men pengene var jo også gode nok. De var jo skatfri, de penge, der man fik i udstationeringen dengang. Ja. Så det var jo også det, der trak, at de kunne få nogen til at gøre det. Ja. Efter. Du sagde Rødby? Ja, Rødby Færge. Nå ja. Det er nede ved Fuglefugten. Ja, der var jeg nede 14 dage engang. Ja. Så, men altså... Ja. Da de knap to år var gået der, så blev det lidt for meget til sidst. Så, så søgte jeg mig at komme til Korsør der i marts 71, og der var så en ledig stilling dernede som assistent, og den søgte jeg og fik dernede. Så. Ja. Hvor mange år var du så der? Der var jeg til 31. januar 1990, det vil sige 19 år i Korsør. Ja. Og det var 19 spændende år, fordi Korsør og for den sags skyld Nyborg station også, de var jo meget atypiske ved det, at det var overfartsstationer, ikke? Der, altså, når togene kom til Korsør eller til Nyborg, jamen, så kørte de bare ikke længere, fordi der var vand på den anden ende. Og mange mennesker. Ja, det var der også, ja. Hvor mange mennesker var der ansat på sådan en station? Der var i hvert fald i Korsør, tror jeg, de var med stationsbetjente og arrangerpersonale, det der 100. Ja. Så det var en stor arbejdsplads, det var det. Hvis man nu skal se, altså dit job, det har jo været kontrollør, og hvordan kom du til at arbejde her i Roskilde på kontrolposten? Ja, der søgte jeg så op for det første. Altså, jeg var overtrafikassistent, da jeg var Korsør. Ja. Så blev der så en ledig kontrollørplads i Roskilde. Det var så lidt højere lønrammer, men stort set det samme arbejde. Ja. Og den søgte jeg så op for det første for at få lidt mere løn, og for det andet var de jo på det tidspunkt
godt i gang med at bygge Storebæltsforbindelsen dernede, ikke? Så der vi. Man kunne se, hvad vej det bare hen, og det var så kun et spørgsmål om, at så blev Korsør og stationen jo nedlagt, det, ja. Som den så ud dengang. Der er jo stadigvæk noget, der hedder Korsør station under en helt anden form. Jo. Ja. Så var det jo bare med at finde et eller andet, som man selv havde en lille smule indflydelse på, hvor man ville. Og nu har jeg så rejst i et par 20 år for Korsør til Roskilde, ikke? Og herregud, det tager 40-41 minutter hver vej, ikke? Ja. Så ser man at få sig en lille en på øjet i toget, ikke? Og hvad gik arbejdet så ud på den kontrolpost her i Roskilde? Hvor mange personer er der tilknyttet sådan en post? Ja, vi er i dagtiden med dem, der betjener højtalere, og så det hele, der er vi 8-9 stykker på vagt, og om natten er vi 4. Ja. Bortset fra færgerangering og alt det, vi havde dernede med rejle, de arrangermaskiner, der tøffede rundt og læse godsvogne og IC-togen bor på færgerne, så er det jo stort set det samme arbejde med afvikling af togange og stille signaler og passe fjernstyringen. Det er jo ikke den store forskel. Nej. Bortset fra, der er lidt mere at se til. Man skal, ja, herop. Man skal være op på duberne nogle gange. Jo. Ja, fordi når man hører, når man hører togene fut forbi, der er mange. Togange er jo også blevet betydeligt mere intensiveret, end den var dengang. Ikke? Nu kører de jo halvtimes drift med IC-togene hele tiden. Ikke? Og plus alle regionaltogene, så der er ikke mange rolige øjeblik. Der skal være på duberne, så ikke der er to tog på samme spor? Ja, i hvert fald ikke imod hinanden. Er der så stor sikkerhed, så det ikke kan ske? Ja, det vil jeg sige, det er der. Man skal jo aldrig sige aldrig. Som vi siger, så længe at der er mennesker indblandet i, så er muligheden der jo for, at der kan blive lavet en eller anden fejl. Ikke? Men jeg vil næsten våge påstå, at det ikke kan lade sig gøre. Det kan det ikke. Men en anden ting... På de store strækninger, hvor man så for en del år siden efterhånden... efter den kedelige ulykke i 88 nede i Sol, hvor man så fik sat skub i indførelsen af det, der hedder ATC, automatisk togkontrol, ikke? Hvor togen automatisk bliver bremset, hvis de kører forbi signal, der står på stop og sådan noget. Ikke? Ja. Så er sandsynligheden for, at sådan en ulykke vil ske, den er mere end lige 0, vil jeg påstå. Så. Nu hører man jo om, at togene skal kunne køre 180 km. Ja, det gør de også. Ja, det må vi i dag. Ja. Men sikkerheden er god nok? Den er god nok, ja. Der er en anden ting, jeg har tænkt på, og det er, nu har du ligesom fortalt os, hvordan dit uddannelsesforløb har været. Mm. Og det har jo været meget bredt, og også omfattet mange områder, og meget krævende. Hvordan uddannes personalet i dag? Har de lige så bred en uddannelse? Jeg kan af god grund ikke svare for, hvordan DSB uddanner deres personale i dag, fordi... Hvad var det i 97, der blev det jo delt op, så det blev skilt ud, så det kom til at hedde Bane Danmark, der hvor jeg er nu, og så DSB, der ejer togene og har alle stationer med billetsalg og sådan noget. Ikke? Men det gik jo sådan stille og roligt lidt ned ad bak, hvis man kan sige det på den måde, der i begyndelsen af 70'erne i takt med, at... Der var flere og flere strækninger, der blev fjernstyret, og flere og flere stationer, der mere eller mindre blev nedlagt med hensyn til at deltage i afvikling af togangen. Så fandt man jo så ud af hen ad vejen, og det må man jo så også give dem ret i, at den uddannelse, vi fik, den var for dyr på det tidspunkt. Ikke? Fordi alt det der med billetter og godsekspeditioner, altså noget, det havde vi jo ikke noget at bruge til, så var der ingen grund til at... og uddanne os alle sammen så bredt, ikke? Så skilte man det i første omgang ud, så at, man valgte et speciale, når man kom ind, og man ville have med billetsal at gøre, man ville være på en godsekspedition, eller rejsbyrå, eller med sikkerhedstjenester at gøre, så fik man den uddannelse. Ikke? Så kunne man så tage flere af dem, så man havde flere specialer. Ikke? Ja. I princippet kunne man nøjes med en. Ja, hvis man var sikker på, at det var det, man ville. Ja. Der var så ikke nogen, der forhindrede dig i senere, hvis du sagde, nej, jeg vil godt lige have en mere, så søge om at komme på skole igen, og så tage den næste del af det. Jo. Ja. Men,
Men der er vel også mulighed for videreuddannelse generelt, ikke? Altså, nu siger du, at de kan tage et kursus mere. Der er altså tilbud til personalet om, at de kan, og det skal de vel også sørge for at følge med til. Ja, selvfølgelig skal vi jo følge med hele tiden. Ja. Ja. Nu nævnte du lige i forbifarten, at det blev delt op i Banen Danmark og DSB. Ja. Hvorfor? Ja, jeg ved det faktisk ikke. Der må jeg nok blive der svar skyldig, men ja. Altså sådan er det jo mange andre europæiske lande. Der er et selskab, der ejer infrastrukturerne, og så er der selskaber, der kører togene. Ikke? Så, ja. Og det var måske nok en del af filosofien bagved, at man ville prøve at have nogle andre operatører ind. For indtil da havde det jo kun været DSB, ikke? Og inden for godssektoren er det jo fremme operatører, der kører ved det, at man stort set selv nedlagde alt, hvad der hedder godstransport herhjemme. Ikke? Og i Jylland er der jo et selskab, der hedder Arriva, der har overtaget nogle af strækningerne og kører. Ja. Men ellers så er der jo ikke rigtig kommet nogen ind på persontransportsiden. Anden DSB og så lige Arriva. Ikke? Så. Ja. Men her de senere år har man jo fået højhastigtog og IC-tog. Hvordan fungerer det i systemet? Bliver det den slags tog, der bliver fremtiden på alle linjer? Jeg tror kun, man satser på de store hovedstrækninger, når man vil op og køre med højhastighedstog. Sådan som vores sporenet ser ud i dag, skal det forbedres en hel del for at vi kommer derop og kører i de hastigheder, som de kører i Frankrig og hvad hedder det, Japan og sådan noget, der kører de jo rigtig stærkt. Ja. Hvad har det betydet for dig at have et job af den type inden for DSB? Ja, det har jo for det første omgang selvfølgelig et levebrød, jo ikke? Og som jeg sagde i starten, så anede jeg jo ikke, hvad der gik ud på, da jeg søgte ind til det, men jeg har aldrig fortrudt, at jeg har gjort det i hvert fald, og jeg har indtil nu haft 50 gode år ved banen, så det kan man jo ikke sige andet. Problemet i det var jo så også bare, at man var sådan lidt stavnsbundet, hvis man kan sige sådan, når først man var kommet ind i den gren, jeg så kom ind i og fik taget den uddannelse ved det, at den var jo direkte målrettet mod banens behov, ikke? Så det var ligesom bestemt, at så blev man inden for det. Og du nåede også at blive der i 50 år. Ja, altså hvis jeg blev træt af det, sådan, og det kunne man jo så vælge at blive lige i starten, mens man endnu var nogenlunde ung, ikke? Jamen så kunne du jo så bare søge din afsked, men du kunne overhovedet ikke bruge det til noget som helst nogen steder. Måske kunne du være heldig at komme ind på et rejsebureau eller sådan noget. Men det var ligesom... Ja, nu har du taget den uddannelse, og hvis du forlod den, så skulle man starte helt forfra igen med noget andet. Ikke? Men du opnåede også at få medalje? Ja, jeg blev indstillet af min chef der til dronningens fortjenstmedalje i sølv, da jeg søgte min afsked, og der skal man jo have været ansat i statens tjeneste på fuld tid i mindst 40 år, og så skal der så være nogen, der indstiller dig. Ja. Og det blev du? Det blev jeg, ja. Og så kræver det jo så også, at man selv siger ja tak til at modtage den. Jo. Fordi der kommer jo et brev indenfra, at man er blevet indstillet af arbejdsgiverne, og om man vil gå med til, at de undersøger ens forhold for at se, om man har nogen lig i lasten i form af kriminelle handlinger osv., som gør, at man ikke er værdig til at modtage den. Ikke? Og i og med, at du så skriver under på det at sende tilbage, så accepterer du jo også at modtage den. Jo, ikke? Så. Jeg har den for øvrigt i lommen, hvis du vil se den. Ja, men det vil vi gerne se. Men det er jo også en stor ære. Og, det er det da. Det er jo så et farvestrålende liv, du har at se tilbage på. Ja. Så jeg vil gerne sige dig tak, fordi du vil fortælle om det. Jo, og fortsat held og lykke med din tredje alder. Tak skal du have. Og til seerne, tak for nu og på gensyn.